Hej. Något jag kan hjälpa till med? Peter her, han har ringet og fået lagt nogle rum til side. Do you speak English? Martin, hvad er det, hun står og siger? Forstår hun ikke dansk? We have made a reservation for 2 rooms for Mr. Blixen. Mr. Blixen? Ja. Okay. Martin, spørg lige, om de har et mødelokale. Et mødelokale? Ja. Et mødelokale med en tavle. Hvorfor det? Spørg nu. Hvis han har fundet en idé, så skal vi høre den. Ja. Altså, skal vi ikke lande først? Altså, hvis det er så svært, så spørger jeg selv. Du skal da være så velkommen. Ja, det gør jeg også. Hello? Do you have a room with a room? Yes. We have many rooms. Yes, I know you have rooms. But do you have a meat room? Meat room? You know, Air holding meat. You want to hold meat? Yes, we would like to have a meat room with a towel. A towel? You want to hold meat with a towel? Yes, thanks. Precise. We would like a conference room with a board. Oh, I see. Yes, we have a very nice conference room. We would like to book that if possible, please. Of course. Just sign here for the rooms. Marisol, kom så. Kom så, Martin. Jamen, skal vi nøglerne? Jamen, kom nu. Kom nu. Meat room. Det hedder det da. Det er sgu da ikke min skyld, de ikke kan tale engelsk herovre. Det er sgu da ikke meat room. Det gør det da. Men altså, at han så ikke ved det er fandme dårlig service, Martin. Det er da for fanden. Peter har ret. Hun var en smatso. Men det var en mand. Altså, han havde bare hockeyhår. Vi mødes i det forpulede mødelokale om 2 minutter.